Nej, men nu kommer brandvæsen. Nå, okay. Ja, det var dig, jeg skulle have. Og så er det sådan, at man får en, der ser, at man er rigtig glad. Vi kommer ind og siger, at man har fået en kraft og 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 en kra
kigge der. En gasrestaurant. Fuck, hvor er det, mand? Så er det over her, han ligger tilbage. Ja, vi har hørt det. Thank you.
det her.